Okay. Smart. Det er sindssygt smart. Altså smart lille kræ, den her, Rune. Ja. Kom så, BSF! Op på tæerne, gutter! Sådan tage faktisk overstrækningen ind også. Præcis afleveringer, Jeppe. Kom igen! Gå, Nikolaj! Lad ud! Ud, hjælpe! Kom nu! Sådan! Sådan, det er godt! Kom til Lukas! Kom Lukas, Jeppe med hjem! Jeppe, det er din mand! Kalder modsat! Ej, Davud! Det er de bare ikke råd til det der! Jeppe, du er midtbanen. Kom igen! Ja, kom igen. Kom igen, og udmærket! Rødt kast! Gå lige lidt væk, drenge. Find en mand, Jeppe. Godt, Lukas. Ja, det er okay. Kom, find en mand, drenge. Læg ham af! Ja! Læg dem! Kom, Lukas. Det er godt set. Kom, Oliver, ud i siden. Så er det bare. Kom igen! Mærke, BSF! Kom, vend om og dæk op, Jeppe. Med hjem. Modsat, Jeppe. Det er godt. Kom, bliv ved. Kom, Romala med. Den gode bog. Og ind og tage imod. Se Olli, se Olli. Kom med fremad. Ja, det er godt. Læg ham! Læg ham! Tag den med hjem, Oliver. Sæt turen. Der mangler. Jeppe, hold underen! Uha. Ja, mamma. Godt kommet foran, Jeppe. Drengen tager lige 2 skridt tilbage fra stregen. Kom godt, Nikolaj! Spille! Sådan, det er rigtigt. Kom så, Oliver. Tilbage, kom lidt tilbage til Hector. Sådan. Er de med? Kom, Kom med, Lukas! Kom med, Lukas! Kom, Jeppe, find en mand at dække. Oliver, dæk en mand. Kom nu, gutter, op på tæerne! Bertram, er du klar? Ja. Jeppe, kom i gang. Midtbanen. Jeppe! Jeppe! Kom. Kom, Lukas! Kom igen, drenge. Drenge, husk op på tæerne og følg med. Op med humøret, gutter! Kom videre! Spille! Spille! Spille!
Kald på den, Oliver. Og så med. Det er godt, Bertram. Bliv ved at kæmpe. Sådan. Nemlig. Og pres ham, Oliver. Sådan. Og Lukas, ud i siden. Kom her længere ud. Drenge, I for langt fremme. Kom hjem og tag imod. Godt, Mathias. Og ro på. Kom, Lukas, det er dig. Rolig. Og rolig. Lukas. Er du klar til det? Kom, Oliver, det er dig. Kom, op. Foran ham, Oliver. Foran ham. Godt. Lukas, kom hurtigt. Højre midt. Prøv lige her. Nikolaj, helt fri! Det er godt, du løber derinde. Så er det vigtigt, når du kan mærke, at du skal tænke det, så siger du det til mig. Ikke også? Du skal huske, hvad for en side du har. Og ikke? Så når bolden er over i venstre side, så løber du ikke derover. Du skal blive herude. Og nu når Kalle har bolden, så trækker du herud i siden. Ikke helt op, og ikke op på midten. Men herud i siden, så du kan få bolden. Oliver, han er inde i midten. Okay? Godt, Bertram! Og hvornår skal Tjolle ind her? Skal Nu vil jeg se på. Ikke? Du må godt bytte med mig. Jeg ser stå op. Du er da lige ved at sørge for, at du i hvert fald ikke selv er med fremover, hva'? Ja. Det vil de godt være. Ja. Mathias! Kom nu, hold Mathias, kom væk fra ham. Åbne spillet. Sådan. Ja, okay. Mathias og Kalle en hver. Oliver, træk med hjem og modtage bolden. Er du okay? Nå. Op med hovedet. Nej, jeg vil gerne have, at du clear det hele af dernede. Jeppe, om lidt så sætter jeg dig en helt frem, Jeppe. Det er Oliver. Det er godt, Kalle. Oliver, kom i gang. Jeppe. Ind, op på fronten. Godt kæmpet, Oliver. Står der på den. Ind på venstre. Nikolaj, du har 5 minutter til at tætte og skyde. Venstre midt. Ja, Kom, åbne spillet! Nemlig! Godt, så tag lidt mod ham, Kalle. Op igen, Jeppe. Sådan! Kom, Lukas! Godt, Lukas! Løbe, gul! Kom, bevæg for hinanden! Stræk fri, BSF! Godt dækket. Løb med ham, Jeppe! To mand. Hektor med. Kom, hjem igen! Lukas, ud på venstre! Godt, det der. Kom med, Kalle. Det er rigtigt, det der, Jeppe. Sådan! Mathias er med. Så er der åbent spil igen. Kalle er der igen. Sådan! Ja, det er okay. Og foran ham, Mathias. Foran ham. Kom med hjem. Hvem har orderen? Godt
det der, Lukas. Kom videre. Det ved presse, Lukas. Godt taget, Romal. Godt, Kalle. Kom, Lukas. Den har du, Kalle. Så lader han løbe ud. Kom med hjem. Lukas, du er midtbanen, Lukas. Kom herover. Lukas, 10 nu stille. Det er en beslutning, Rune har truffet. Jeg gider ikke at høre det mere. Kom, en mand ud. Kalle, se bag dig. Godt, gutter. Bertram, ham har du. Godt, Bertram. Jeppe. Kom nu bare. Den må ikke komme ind over stregen, vel? Så jeg trækker den ned. Jeg kan ikke sige det mere, vel? Sådan. Godt, Bertram. Kom, Jeppe, den når du. Kom, møde ham. Bag dig, Mathias. Nej. Så går man ud i forsvaret og lukker ind. Kom min ekstra mand, gutter. Kom. Kom op nu, møder. Stadigvæk. Kom. Så brug fysikken, Bertram. Brug fysikken. Nej, blev du lige strikset, hva'? Lige hør det, hva'? Øj, prøv at se, det er derfor, vi skal stå lidt væk fra banen. Med midtbanen. Højre midt. Du må gerne. Er du okay? Hvad skete der? Jeg tror, du blev lige jogget over foden. Der kan jeg også vel. Kom her, Kalle. Kom her. Ind på midten. Godt, Oliver. Godt, Oliver. Godt taget, Oliver. Gør lige naller et øjeblik. Hvor går det, Lukas? Lukas, prøv at komme op og gå lidt på den. Kom ind. Få vippet lidt med tæerne. Okay. Prøv lige at gå lige over til bolden og tilbage. Tak sammen. Lægger en bold deroppe. Gå lige over tilbage. Kom lidt hårdt, Steffen. Er du klar, Lukas? Lukas? Hallo! Så svar, når der bliver talt til dig. Vi må godt tage dig ind, Lukas, for vi er bagud 3-0. Så kom bare ind. Kom bare ind. Ja. Godt, Lukas. Sådan. Op igen, Lukas. Op igen. Kom videre. Godt, Romal. Kom, Bertram. Bertram, blive. Bliv ved, Romal. Kom, Oliver. Ud af møden. Godt, Oliver. Kom. Kom igen. Kom igen, drenge. Gutter, vi skal tænke på vores eget spil. Kom nu. Kom, Romal.
kom med fremad. Nej. Det er godt, Bertram. Kom med, Kalle, kom med. Kald på ham, Kalle. Udmærket. Godt, Bertram. Lukas, tag markering. Bertram, kan du huske, hvad vi snakkede om? Det er okay. Det er fint. Kom, følg med ham, Bertram. Han må ikke løbe fra dig. Godt, Romal. Det er godt. Flot Det er spil. modsat. Romal. Ja, udmærket. Det er godt ud, gutter. Så, alligevel du skal spille her. Jeppe, helt op på ham. Helt op. Op, pres. Lukas med op og hjælpe Jeppe. Kom med hjem, Bertram. Hold lidt igen, Bertram. Kalle, med på 4'eren. Kom med hjem, gul. Lukas og Jeppe, vil du baglæns? Ja, flot, dreng. Sådan. Og så med hjem igen. Kom, Kalle, kom med. Sådan. Sådan. Ja, kom igen. Så godt ud nu, gutter. One dag. Så må sgu da ud. Kom så. Kom, nu. Derfra. Kom så, Roman. Kom nu, Lukas. Jeppe. Jeppe. Romal. Direkte. Romal direkte. Direkte, Romal. Kalle. Også selvom du gerne vil blive inde. Forsiden. Så hurtigt, at du er frisk i den familie. Okay? Det er vigtigt, at vi løber rigtig meget for hinanden. Ja! Sådan! Nej, det er 4-1. Thomas, du er oppe. Erik, kom gutter, vi. Lukas. Lukas. Det er godt, BSF. Se fint ud nu. Kom en lille fodboldsulten dreng. Kom igen, vend om og tag den, mand. Bertram bag dig. Det er rigtigt, Thomas. Godt set. Følg med ham, Bertram. Snak sammen. Kom, spille bolden rundt. Kom igen, BSF. Kom igen. 2 minutter. Masser af tid. Godt, Lukas. Det er din, Romal. Ja. Sig undskyld, Romal. Kom. Ser man okay, Romal. Ikke? Jeg fik en trælle over. Godt, venner. Åbne spillet. Løb med dem. Jeg har fået 1 mål. Bertram. Så 1 til de andre. Kald på Thomas, kald på.
det vores, BSF. Kom, fat i bolden. Kald bunden, Kom, tag imod, Kalle. Kom så, BSF. Godt, Romal. Spil bolden, Romal, hvis du kan. Kom videre, Roman, kom videre. Godt, Oliver. Jamen, det ser godt ud, gutter. Det er fint. Det er fint. Jeg tager for kampen. Tak for kampen, drenge.